Velkommen til i Marken med Vækst uge 39 her sidst i september i en regnfuld, stormfuld periode. 4 dage med regn, vi har haft nu. Så vi er gået indenfor, for vi skal tale om de her sprøjter. Hvordan man får en ældre, men meget velfungerende, udmærket sprøjte til at spotsprøjte. Det kunne blive spændende. Og så skal vi tale om lus igen i noget så mærkeligt som i vinterrapsen. Både i de rapsmarker, der består af kraftige, udmærkede planter, men desværre også dem, som består af sent fremspirede, sølle, små planter, som er voldsomt angrebet af lus nu. Og så til sidst, som sagt, om spotsprøjten. Det kunne være tisler. Meget praktisk. Hvordan får man de her lidt ældre modeller af sprøjter, velfungerende, til at spotsprøjte for en meget overkommelig pris? Vi har nemlig en demo den 8. oktober. Så velkommen til, og følg endelig med. I de marker, hvor planteudviklingen er på en 4-5-stadie eller mere, der ser vi også masser af lus på næsten alle blade. Enorme mængder, meget overraskende. Det er dog ikke en stor bekymring i de marker her. De skal nok gro fra det, de er i god vækst, og det kommer ikke til at betyde det store. Jeg ved, at mange af jer går og overvejer en vækstregulering. Det skal også ske på det her 4-5-stadie, hvis det skal have nogen nytte. Det er ikke noget, vi anbefaler generelt. Vi mener ikke, at der er merudbytte forbundet med det. Og vigtigt, det er, at det har ingen betydning for højden af vinterrapsen til næste høst. Det er kun i forbindelse med, hvis man er nervøs for, at vækstpunktet løfter sig og en dårlig overvintring. Og så har vi de her marker, som består af nogle meget små planter. De er måske egentlig sået rettidigt, de her marker, men den livgivende regn kom først et stykke ind i september. Så nu står vi her med nogle meget små, undseelige planter, som ovenikøbet er angrebet af lus. Kraftigt endda. Jeg holder dem tilbage, sammen med den regn, der kommer nu, som jo køler jorden ganske kraftigt. Jeg mener, man skal overveje meget nøje, eventuelt tage med din rådgiver om det, han ser mange marker hver uge. Overvej, om de her marker overhovedet skal have en chance for at overleve, om man måske skulle stoppe med at bruge penge på dem, og erkende, at her kommer jo næppe, kan vi sige, op mod 4 tons raps, som vel er det, der skal til, for at rapsen er konkurrencedygtig. Der er vel ingen tvivl om, at spotsprøjtning er en del af vores fremtid, at der er penge at spare, penge at tjene på at kunne spotsprøjte. For eksempel tisler, kvik, andet rodukrudt eller flere andre gode muligheder. Og der er vel ingen tvivl om, at de nye sprøjter, moderne sprøjter, alle sammen sælges med den mulighed som en standard. Men hvad gør vi lige med de her lidt ældre, men meget velfungerende arbejdsheste, de lidt ældre sprøjter med tilhørende traktorer? Det ser vi på tirsdag den 8. oktober, hvor vi har en demodag, hvor der kommer en 7-8 forskellige træk, at man faktisk kan opnormere, opdatere sine lidt ældre sprøjter til at kunne spotsprøjte for en meget overskuelig pris. Det har vores maskinkonsulenter fortalt mig, så det passer. Husk at tilmelde jer til den her gode dag. Det foregår ved køreområdet, og det er som sagt tirsdag den 8. oktober, tilmelding på vores hjemmeside. Velmødt.